vi til så? Hvad er så jeres drømme for Hedensted by, mine? Vi har været lidt rundt og har lyttet lidt med. Og der er i stedet, der blev skrevet lukket byrum med mere beton. Hvis man vender den om, så kan det være, det er jo nogle spændende byrum, man vil have. Med krav til arkitektur. Og der er også mange, der har skrevet, at de vil gerne have nogle bedre eller dårligere bygningsfacader. Men hvad mener I, når I egentlig mener dårligt, eller når I nu skal vende om? I vil gerne have gode bygningsfacader. Hvad er det så, I mener? Så er der også nogen, der har sagt parkering, betaling, ingen parkering osv. Og det betyder også nok, at I gerne vil sikre, at der er parkering, og I ikke skal betale noget for dem. Men vi også gerne vide, hvor er det egentlig gerne her parkering? Og hvordan skal parkeringen være?